Godmorgen. I dag prøver vi noget andet. I dag skal vi arbejde lidt med os selv. Men vi har fået en ny lift, så derfor så får alle folk lige en introduktion af den. Og efter vi har fået en introduktion af den, så skal vi arbejde sammen i grupper og arbejde lidt med os selv og finde ud af, hvad gør os glade. Men lad os gå og kigge på liften.